Benja, hvad så? Hvorfor fanden vil du mødes her? Jeg kan ikke rende rundt med det her på mig. Det er ikke mig. Benja, jeg sagde til dig, at du ikke skulle nævne det igen. Du skal ikke begynde på det igen, Benja. Vi siger ikke noget til nogen. Du siger ikke noget til nogen. Er du med? Det tror du havde fattet. Jeg har ikke sovet i en uge. Det skal sgu ikke ødelægge mit liv. Det er fucking gang med at ødelægge mit. Du ved, det er det rigtige at gøre. Det er rigtigt at gøre. Fuck dig. Bare fordi du får meget kujon til her. Sgu da dig, den fucking kujon. Først skæmmer lyde. Så skæmmer du dig selv. Jeg melder også Jesper. Om du er med til det eller ej. Jeg skulle have lagt dig i hullet med ham. Giv mig telefonen. Du vælger selv, om du vil være med til at melde os. Eller om du vil stikke af som altid. Men jeg ringer. Giv mig telefonen, Benja. For fanden, du kan ikke gøre det her mod mig. Det handler ikke om dig, Jesper. Alting handler ikke om os. Rydahl? Ja? Kender du noget til den her børnetegning? Vi fandt den blandt din mors ting i soveværelset. Har du lavet den? Nej, min mor gemte ikke mine tegninger. Er du sikker? Prøv lige at kigge godt efter. Jeg ved det ikke. Jeg har ikke set den her tegning før. Altså, træerne ligner godt nok nogen, vi engang har haft, som min mormor fældede, fordi de skyggede for roserne. Jeg ved ikke. Andet kan jeg ikke sige. Okay, tak. Kom så. Lad os. Godmorgen. Godmorgen, Dan. Op i klassen med jer! Kom så! Kom nu! Stop, siger jeg! Kom så! Kom, siger jeg! Fucking racist! Op kontoret! Også dig, Kian! Nu! Hey, sgu ham, gamle! Gør du se det? Lige meget! Er du glad for fed, mand? Hey, mand, det eneste, der gemmer sig her en sixpack. Nå, fik du lige en fri weekend? Ja, jeg har sgu lige behov for at få noget fred på Pernille. Nå, det er da ikke sådan, du plejer at lyde. Nej, men... Hvad så? Jo, jamen, jeg kan ikke engang få lov til at skide i fred derhjemme, uden at hun er efter mig. Ja, og så vil hun have mig til lægen, og ja, alt muligt pis. Ved du hvad? Kvinder er simpelthen så hysteriske med sådan noget. Ja, man kan fandme ikke engang få en bums, uden at man skal til lægen med den. Nej, men de prøver sgu at kappe nosserne af, hver gang de får chancen. Jeg troede ellers, det var Pernille, der var vant til at håndtere de små kugler hjemme ved jer. Jesper. Han er død.